Jeg har startet den. Sikkert nogle lorte fucking perler. Nej, jeg vil ikke i fængsel. Jeg vil ikke i fængsel. Hvem så kommer nu? Davis! Så kommer jeg. Ja, det ved jeg godt, men jeg skal have børneslik. Sådan nogle små søde bamser. Gummibamser hedder de. Nej, min lille søster plejer altid at lege med biler og små vingummibamser. Og jeg skal have de røde. Børneslik. Og nej, der kommer et barn. Den kommer nærmere. Nærmere. Men ja. 3, 2, 1. Sluk for usynlig knap. Jeg er stadig usynlig knap. Endelig slap jeg af med den møjum. Hun er så grim, altså. Får hun ikke økologisk ren på? Ja, jeg kunne også godt trænge til det, ikke? Men nej, ikke noget. Heja! Nu går vi tilbage. Går vi tilbage. Går vi tilbage. For satan. Nu har jeg relativ. Jeg har der! Børneslik! Og der er vingummibamser. Hallo? Du må komme her. Du må selv komme og hente dem. Bare rolig. Ved du hvad? Ved du hvad? Nej. Jeg vil faktisk gerne give den is. Så bytter vi. Jeg giver den is. Kom. Nej. Jo. Jeg siger, nu kommer du her. Kom. Kom så her, din møgunge. Skal du kysse mig på en møgunge? Så nem var hun altså klar. Hvad? Fire, er der en gang, mand? Hun står og prøver at lokke mig til at bytte de her gajoler. Det her. Og spunk. Bare for en enkelt lorteis.
Jeg vil selv have gejoler. Jeg vil selv have spunk. Og jeg har lige på en lille spunk. Hvad er det? Nå, farvel. Sikke en flabet molm. Aha! Ha! Hajen! Hajen! Stop med det. Stop. Ej, så. Sluk dog. Hold kæft. Hallo, jeg har ikke humør til det.